Hej og velkommen til 19-nyhederne. I dag skal vi have om oil drilling versus fracking, og jeg har Pernille med ved min side, fordi hun ved en masse om det. Og jeg har et par spørgsmål til dig. Ja. Hvordan bliver olie og gas dannet? Jamen, olie og gas dannes sådan ud fra et organisk stof, der ligger i et bestemt lag i jorden. Og når så lagene der, de udsættes for særligt tryk, så det bliver trykket, og temperaturforhold så bliver det simpelthen bare dannet gas og olie. Det tager normalt sådan et par millioner år. Kan du nævne nogle store olieproduktioner? Ja, det kan jeg godt. Altså ifølge sådan det internationale Energy Agency, ja, så er det 10 mest olieproducerede lande, der står for 4% af den største samlede produktion. Så er det Saudi-Arabien med 13%, af USA med 12%, og Rusland med 11,4%, og så er der Kina med 4,19%. Og så firmaerne, det er så Saudi Aramco og Gazprom og Nationale Iranian og ExxonMobil. Yes, okay. Hvordan får man olien op fra undergrunden? Jamen, når nu man henter olie fra undergrunden, så pumpes der vand ned, og så i takt med olien så pumpes op, så undgås der ligesom tryk, og så bliver pumpet vand ned, og så kommer olien sådan set ned op. Det er rigtig smart. Yes. Hvordan kommer olien så op fra Nordsøen? Den bliver pumpet op af en boreplatform, eller hvad nu der sådan er ude i havet, sådan. Så pumper de det med op, og så tager det med ind på land. Yes. Hvad sker der så med olien, når det kommer i land, når de får det ind på land? Det bliver behandlet på et oliefinanderi. Og råolien bliver der destilleret i et højt ståltårn. Den bliver først varmet op til sådan cirka 400 grader. Ikke? Og så næsten alle råoliers kulbrinter fordamper. Simpelthen, det er helt fantastisk. Kan du så nogle, kan du nogle produkter, som kommer ud fra destillationen? Jamen, der kan godt komme spiritus ud. Den er vi faktisk rigtig meget imponeret over, fordi den havde vi ikke lige set komme dengang. Det var, at vi startede alt det her. Men spiritus, det er helt hittet. Også fordi der er rigtig mange, der går op i spiritus, så det er jo bare helt perfekt. Spændende. Ja, det smager også rigtig godt. Ja. Hvilke former for ulykker kan der sådan ske, når de borer efter olien i undergrunden? Jamen, bare sådan en lille bitte olieplet, ikke også? På en fjerdragt, så kan den simpelthen ødelægge fuglens varmeisolering. Så den simpelthen dør af kulde. Og derudover kan den også forgifte fisk og bunddyr på havet. Det er helt forfærdeligt. Vi kan jo miste rigtig mange dyr af det. Ja. Hvilke ulykker kan der så ske under transporten? Jamen, at skibet kan tabe olien, og så er det bare at fyre ud over det hele, eller gassen, eller hvad nu det er, ikke? Og der var faktisk en episode i Alaska, den synes jeg lige, den er værd at høre om. Der var simpelthen en fuld mand, han væltede med en fuld olietank ud på midt på havet, så han slængede lidt, og så faldt den sgu over bord, og så det var simpelthen så forskrækkeligt. Ja, det var det vel. Den skal I simpelthen gå ind og høre på, gå ind og læse den på nettet, den her. Puha. Ja. Hvad sker der med forbrændingen af olieproduktionen? Jamen forbrændingen af olieproduktionen, den bliver belastet miljøet rigtig meget. Og temperaturen vil stige de senere år, hvis der er Og ved forbrændingen af olieprodukter kan den dannes andre stoffer, f.eks. CO2 og vand. Det kan være svovldioxid og SO02 og nitrogenoxiden. Kan du så give sådan en forklaring på, hvad fracking er? Og hvordan får de det helt, altså hvordan får de det sådan op af, hvordan får de konkret gasset op? Jamen, det er faktisk et rigtig spændende spørgsmål nu, når du siger det, fordi det har jeg faktisk fået rigtig mange gange. Men der var den der måde, man pumper store mængder vand og kemikalier op på. Det er helt fantastisk, man kan gøre. Man starter med at lave sprækker i skifferen, og så metangas bliver frigivet, og så kan den føres tilbage op gennem boringen
med returvand. Det er helt smart, så kommer det med op med vandet, og det er helt rigtig smart. Ja, kloge mennesker, der har fundet på det. Synes du så, er det en god idé? Det ved jeg sgu ikke rigtigt, om jeg gør. Nej. Der er jo sådan lidt chance for risiko og noget der omkring. Ja, okay. Hvilke ulemper altså, er der sådan med processen? For eksempel, som der er Greenpeace. Er der andre? Altså... Jamen, altså, der er det der med, at der er jo 50% chance for, at grundvandet, det ødelægges. Det ville jeg være rigtig ked af, hvis vi skulle gå ud og så købe vand. Men alligevel så er der også 50% chance for, at vi bliver rigtig rige her i Danmark. Men vil du ikke også synes, det er træls, hvis vi skal gå ud og købe vores vand, i stedet for bare lige kan åbne vandhanen? Det vil jeg. Helt 100. Ja. Hvad er din mening om skifergassen? Yeah. Og boringen, og hvad synes du om at folkene i dybt været forkert på den, eftersom de synes, det er forkert, de skal gøre det, og det går ud over sådan Nordjylland? Altså, nu bor jeg jo selv i Nordjylland, ikke også? Så der synes jeg måske, det er lidt forkert. Men jeg synes, det er galt. Men lige så er det også en god... det er simpelthen det er sådan en blanding, fordi at det ville være galt, hvis det var, at vi skulle ud og så købe vand. Så vi bruger rigtig mange penge på det også. Sådan en dag, som der var totalt snevejr, ikke? Så nu bliver det nogensinde. Så, og vi bliver smidt ind, så har vi ikke noget vand. Nej. Ja, det ville være færdigt. Ja, men alligevel, hvis så vi kunne blive rige på det, så ville det også være fint nok. Jamen, hvis vi bliver rige, men det så går galt, hvad så? Det er jo ikke så godt. Nej, det er ikke så godt. Det er faktisk et rigtig interessant spørgsmål. Men jeg tror, at det vil bare ikke være så godt, fordi... Jeg tror ikke, Danmark det ville være det samme Danmark, Nej, det vil det ikke. hvis vi ikke kan købe vand. Jeg tror ikke, vi ville få så mange turister, fordi de skulle gå ud og købe deres vand. Det er fra Sverige og Norge, så de ville jo ikke pumpe op af vandhængen. Nej, det er rigtigt. Nå, men i hvert fald tak, fordi du kom og var med os, Pernille. Det var så lidt. Og hvis I har nogle spørgsmål, så må I meget gerne stille dem til TV2 News på mail. Den står lige hernede under. Ja, tak for i dag aften.